İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
tro på, tro på, tilhøre, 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 tilhøre. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid.
bid mod mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig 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 hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med berolig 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 kapital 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 kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med berolig berolig kapital kapital
Kaptajn. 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 Omsorg. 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 Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Billig. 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 Kaptajn. Kaptajn. Omsorg. Omsorg. Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. Billig. Vælge. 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 Cirkel. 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 Klasse. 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 Dygtig. Dygtig. Dygtig.
dygtig, klatre, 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 kyst, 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 indsamle, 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 kollegium, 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 kamp, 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 komfortabel, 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 vælge, vælge, cirkel, cirkel, klasse, klasse, dygtig, dygtig, klatre, klatre, kyst, kyst, indsamle, indsamle, kollegium, kollegium, kamp, kamp, komfortabel, komfortabel, selskab, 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 brokke sig, brokke sig, brokke sig, brokke sig, forvirre, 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 bygge, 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 lykønskning, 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 indehold, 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 skak, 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 kinesisk, kinesisk,
Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. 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 Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Bliv ved. Bliv ved. Kopi. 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 Boble. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Hule. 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 Cirkus. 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 Klart. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Kopi. Kopi. Boble. Boble. Forsigtig.
Forsigtig. Juli. Juli. Pule. Pule. Cirkus. Cirkus. Klart. Klart. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Par. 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 Onten. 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 Udveksle. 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 Farligt. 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 Mørk. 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 Død. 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 Kære. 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 Lækker. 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 Ordbog. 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 Forskellige. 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 Par. Par. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk. Mørk. Død. Død. Kære. Kære. Lækker. Lækker. Ordbog. Ordbog. Forskellige. Forskellige.
svært, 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 flittig, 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 flittig. Dele, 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 dobbelt, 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 dobbelt. Tegne, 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 tegne. I løbet af, i løbet af, i løbet af, i løbet af. Tidlig, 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 tidlig. Enten, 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 enten. Andet, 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 andet. Flow, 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 flow. Svært, svært, flittig, flittig, dele, dele, dobbelt, dobbelt. Tegne, tegne, i løbet af, i løbet af, tidlig, tidlig, enten, enten. Andet, andet, flow, flow, ingeniør, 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 ingeniør. Knock, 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 knock. Go in, go in, go in, go in. Indgang, indgang, indgang,
Indgang. Flugt. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. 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 Kunne. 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 Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. 8. Forskel. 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 Dinosaurus. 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 Svimmel. Svimmel.
Svimmel. Svimmel. Ønske. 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 Støv. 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 Kravle. Kravle. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv. Støv. Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Befrygt. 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 Feber. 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 Vær. Vær. Elfte. Elfte. Forklare.
Forklare. Udtrykke. Udtrykke. Fiasko. Fiasko. Berømt. Berømt. Fejl. Fejl. Favorisere. Favorisere. I frygt. I frygt. Feber. Feber. Mark. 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 Fylde. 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 Finde. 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 First. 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 Rette op. Rette op. Rette op. Rette op. Etage. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. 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 Glemme. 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 Tilgive. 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 Mark. Mark. Fylde. Fylde. Finde. Finde. First. First. Rette op. Rette op. Etage. Etage. Følge efter. Følge efter. Udenlandsk. Udenlandsk. Glemme. Glemme. Tilgive. Tilgive.
fjerde, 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 fjerde. Gevinst, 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 gevinst. Generelt, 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 generelt. Få, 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 få. Gave, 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 gave. Globus, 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 globus. Lim, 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 lim. Mål, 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 mål. Godt, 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 godt. Karakter, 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 karakter. Fjerde, fjerde. Gevinst, gevinst. Generelt, generelt. Få, få. Gave, gave. Globus, globus. Lim, lim. Mål, mål. Godt, godt. Karakter, karakter. Bestå, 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 bestå. Græs, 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 græs. Købmand, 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 købmand. Dyrke, dyrke, dyrke,
dyrke, vane, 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 halt, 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 håndtere, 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 høst, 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 favorit, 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 fransk, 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 bestå, bestå, græs, græs, købmand, købmand, dyrke, dyrke, vane, vane, halt, halt, håndtere, håndtere, høst, høst, favorit, favorit, fransk, fransk, venlig, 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 frustrerer, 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 yderligere, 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 hammer, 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 lommetørklæde, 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 had, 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 høre, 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 himmel, himmel,
Himmel. Himmel. Tung. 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 Skjule. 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 Venlige. Venlige. Frustrere. Frustrere. Yderligere. Yderligere. Hammer. Hammer. Lommetørklæde. Lommetørklæde. Had. Had. Høre. Høre. Himmel. Himmel. Tung. Tung. Skjule. Skjule. Vandring. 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 Historie. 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 Ferie. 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 Ærlig. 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 Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. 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 Vigtig. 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 Vandring. Vandring. Historie. Historie. Ferie.
Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. Vigtig. Indfører. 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 Ø. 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 Marmelade. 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 Krukke. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Kieling. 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 Indfører. Indfører. Ø. Ø. Marmelade. Marmelade. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. Køkken. Kieling. Kieling.
Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Sø. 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 Sprog. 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 Vasketøj. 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 Dovn. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Linje. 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 Lyt. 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 Låse. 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 Vær godt. Vær godt. Sø. Sø. Sprog. Sprog. Vasketøj. Vasketøj. Dovn. Dovn. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse. Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. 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 Helikopter. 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 Knus. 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 Ignorer. Ignorer. Ignorer.
Ignorer. In. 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 Interessant. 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 Japansk. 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 Læge. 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 Liv. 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 Ensom. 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 Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. Læge. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. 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 Heldig. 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 Maskine. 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 Gal. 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 Måde. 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 Marts. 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 Marked. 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 Gifte. Gifte.
Gifte. Gifte. Kan. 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 Betyder. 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 Masse. Masse. Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gal. Gal. Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyder. Betyder. Medicin. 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 Nævne. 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 Midten. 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 Magt. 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 Sind. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. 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 Penge. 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 Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Medicin. Medicin. Nævne. Nævne. Midten.
Midten. Magt. Magt. Sind. Sind. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. Øjeblik. Penge. Penge. Bevægelse. Bevægelse. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Nervøs. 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 Aldrig. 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 Avis. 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 Pæn. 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 Ingen. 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 Film. Film. Skal. Skal. Søm. Søm. Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Nervøs. Nervøs. Aldrig. Aldrig. Avis. Avis. Pæn. Pæn. Ingen. Ingen.
højlyd, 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 varsel, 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 olie, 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 enkelt gang, enkelt gang, enkelt gang, enkelt gang. Mål, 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 mirakel, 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 mirakel. Moderne, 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 mest, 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 mest. Støjne, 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 ikke noget, ikke noget, ikke noget, ikke noget. Højlyd, højlyd, varsel, varsel, olie, olie, enkelt gang, enkelt gang. Mål, mål, mirakel, mirakel, moderne, moderne, mest, mest. Støjne, støjne, ikke noget, ikke noget, blæksprutte, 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 blæksprutte. Tit, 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 kun, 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 kun. Bestille, bestille, bestille,
Bestille. Ein. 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 Parke. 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 Smerte. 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 Palæs. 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 Omforladelse. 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 Forældre. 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 Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Kun. Kun. Bestille. Bestille. Ein. Ein. Parke. Parke. Smerte. Smerte. Palæs. Palæs. Omforladelse. Omforladelse. Forældre. Forældre. Passer. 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 Fred. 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 Perfekt. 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 Pluk. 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 Billede. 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 Stykke. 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 Plade. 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 Digt. Digt.
Digt. Digt. Populär. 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 Kartoffel. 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 Passer. Passer. Fred. Fred. Perfekt. Perfekt. Pluk. Pluk. Billede. Billede. Stykke. Stykke. Plade. Plade. Digt. Digt. Populær. Populær. Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Foretrække. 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 Præmie. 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 Offentlig. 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 Trække. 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 Elev. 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 Skubbe. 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 Kvarter. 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 Purdi. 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 Temmelig. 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 Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie.
Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe. Skubbe. Kvarter. Kvarter. Purdi. Purdi. Temmelig. Temmelig. Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Forbi. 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 Hæve. Hæve. Læs. Læs. Ægte. Ægte. Optag. Optag. Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. Forbi.
Jordnød. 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 Skræl. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Jordnød. Jordnød. Skræl. Skræl. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. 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 Rulle. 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 Rose. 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 Siv. Siv. Siv.
Siv. Sejle. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Tidsplan. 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 Videnskab. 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 Krasse. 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 Klippe. Klippe. Rulle. Rulle. Rose. Rose. Siv. Siv. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Krasse. Krasse. Sekund. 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 Synes. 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 Dem. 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 Tjene. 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 Flere. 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 Form. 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 Del. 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 Hylde. Hylde.
hylde, hylde, skinne, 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 skyde, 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 sekund, sekund, synes, synes, døm, døm, tjene, tjene, flere, flere, form, form, del, del, hylde, hylde, skinne, skinne, skyde, skyde, kort, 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 råbe, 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 at vise, at vise, at vise, at vise, genert, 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 skilt, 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 stille, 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 siden, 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 HR, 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 sæd, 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 sjette, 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 kort, kort, råbe, råbe, at vise,
At vise. Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden. Siden. HR. HR. Sæde. Sæde. Sjette. Sjette. Størrelse. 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 Spring. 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 Søn. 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 Glat. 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 NYSE. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Sick. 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 Sell. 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 Størrelse. Størrelse. Spring. Spring. Søn. Søn. Glat. Glat. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. Sick. Sick. Sell. Sell.
Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Tale. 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 Brug. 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 Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. Tale. Brug. Brug. Edderkop. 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 Spredet. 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 Stå. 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 Trin. Trin. Trin.
trin stadig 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 mærkelig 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 strejke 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 dum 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 sådan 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 soleri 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 edderkop edderkop spredet spredet stå stå trin trin stadig stadig mærkelig mærkelig strejke strejke dum dum sådan sådan soleri soleri lever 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 sød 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 svinge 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 bor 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 tage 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 smag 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 underviser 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 fortæl fortæl
Fortælle. Fortælle. Forfærdeligt. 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 In. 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 Lever. Lever. Sød. Sød. Svinge. Svinge. Bor. Bor. Tage. Tage. Smag. Smag. Underviser. Underviser. Fortælle. Fortælle. Forfærdeligt. Forfærdeligt. In. In. Teater. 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 Tyv. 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 Tænke. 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 Dette. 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 Selvom. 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 Igen. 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 Mavepine. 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 Kaste. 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 Bene. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke.
Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen. Igen. Mavepine. Mavepine. Kaste. Kaste. Binde. Binde. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Deres. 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 Disse. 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 Tur. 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 By. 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 Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge. Tunge. Emne. Emne. Fej. Fej. Rive. Rive. Deres. Deres. Disse. Disse. Tur. Tur. By. By.
traditionel, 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 rejse, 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 rejse. Skat, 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 skat. Problemer, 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 problemer. Tillid, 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 tillid. To gange, to gange, to gange, to gange. Forstå, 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 forstå. Universitet, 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 universitet. Kid, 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 kid. Nyttig, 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 nyttig. Traditionel, traditionel, rejse, rejse, skat, skat, problemer, problemer. Tillid, tillid. To gange, to gange. Forstå, forstå. Universitet, universitet. Ked, ked, nyttig, nyttig, værdifuld, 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 værdifuld. Udsigt, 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 udsigt. Landsby, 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 landsby. Vente, vente, vente,
Vente. Væg. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? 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 Værdifuld. Værdifuld. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væg. Væg. Vil have. Vil have. Vis. Vis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? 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 Hvorfor? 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 Vilje. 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 Uden. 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 Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Arbejde. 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 Garn. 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 Endnu. Endnu.
Endnu. Endnu. Zigzaglinie. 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 Welken. Welken. Waarvoor. Waarvoor. Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde. Garn. Garn. Endnu. Endnu. Ung. Ung. Zigzaglinje. Zigzaglinje.